Naturen er her for at fortælle os, at vi ikke er alene. Naturen er her for at guide os, trøste os, inspirere os, fylde os med kraft, mod og handling. Naturen rummer alt det, vi også rummer. Vi er en del af naturen, og derfor er det en naturlig visdom at gå ud i den og rådføre sig med den. Og i dag har jeg valgt at gå en tur i skoven. Og jeg har valgt at gå en tur i skoven med et åbent sind, med åbne sanser og med bekymringerne lagt derhjemme. For det eneste måde, jeg kan åbne mig for visdom på, det er ved at lægge bekymringerne derhjemme. Og når jeg åbner sanserne og hele tiden fortæller mit sind, min hjerne, som meget gerne vil blive ved med at kværne derud og bekymre sig og planlægge og reflektere. Hver gang jeg opdager, at jeg er på vej væk i mine tanker, så siger jeg, sans noget. Tag fat i et blad, tag fat i en gren, duft den, rør ved den, se på den, se efter lyset, se efter dyrene, stå stille eller gå igennem skoven, gå henover der, hvor det er svært at gå henover, hvis det er det, som din intuition eller sanserne siger til dig, det er den her vej, du skal. Det er det her, du bliver nysgerrig på. Og du kan ikke være nysgerrig og åben for nuet, hvis du fylder dit sind med bekymringer. Og det er den store lektie, jeg tror mange af os kvinder har brug for, netop i den her tid, det er at lægge bekymringerne om i går og i morgen, og være her, lige nu og her. Det er her, når vi forbinder os med nuet, forbinder os med vores sanser, vores sanselighed, vores sensualitet også, som hænger meget sammen med sanselighed. Når vi forbinder os med den, så forbinder vi os også med den urkraft, den naturkraft, som ligger dybt i kvinden og har været der lige siden mennesket blev menneske. Og kvindens store kraft hedder intuition, og den kan vi kun mærke, hvis vi er i kontakt med vores sanser, med nuet. Vi kan ikke mærke intuitionen, hvis vi fylder hjernen med bekymringer. Så vil det være en grå masse, en mudrende masse, en masse, så må man ikke kigge rigtigt, så må man gå med solbriller på, fordi alle de der bekymringer, de står som lige foran synet. Så det er noget med at tage bekymringsbrillerne af og kigge rundt omkring, mærke og sanse. Det er noget af det, vi er allerbedst til os kvinder. Og når vi gør det, så kommer der stor visdom til os. Så kan vi rigtig mærke, hvorfor vi er her, og hvem vi i virkeligheden er. Så mit råd til dig, det er at gå ud i skoven og mærk den storhed. Mærk, hvilket rituelt rum det er. Det er jo ligesom en kæmpe kirke, faktisk. Det er så smukt et rum, og så fyldt med ro. Også selvom den her skov ligger lige ved siden af togstationen, så kan jeg stadig finde stor ro. Fordi træerne, de står her bare. De er her bare. Lige nu og her, de følger deres cyklus så naturligt, som noget kan være.